Jeg tvister vi igen. Rigtig godt. Der svømmer vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tvister vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og tak for invitationen, som jeg nærmest selv bød op til. Jeg skulle nemlig have været åbnet julemærkemarsen i København. Altså sådan lige en 20 minutters tid fra, hvor jeg bor, tænker, ej, det er sgu hyggeligt at lige at køre på tværs af landet. Og komme herned. Jeg er rigtig glad for, at jeg kan få lov til at være her. Jeg er ambassadør for julemærkefonden, og når man så egentlig bliver spurgt om at gøre noget, hvor man ikke kan være med til at gøre en forskel, så bliver man bare rigtig glad for det. Fordi det er også et aktivt valg, I har taget om at støtte den her vigtige sag, som jeg nærmest sige bliver vigtigere og vigtigere, fordi at de unge mennesker har desværre en svær start på livet eller gang i livet. Så det betyder virkelig, virkelig meget, at I kommer her og har lyst til at gå og dermed donere til julemærkefonden. Julemærkemarsens check til fonden er jo simpelthen stedet, og det er takket være jer. Så tusind tak for det. Min start på kendskab til julemærkefonden, jeg kan ikke huske det fra helt lille, at jeg havde hørt det her med julemærke hjem og sådan nogle ting, men først da jeg blev ældre, fandt jeg ud af, hvad det egentlig var, at det omhandlede. Og synes egentlig det, at jeg passede rigtig godt ind i den kategori, fordi jeg er også en af dem, som er blevet mobbet, siden jeg var helt lille, fordi jeg var jo anderledes, nok på mere end én front, men det her med at kunne se dansk, det var i hvert fald meget anderledes, og det var klart det største mobbeoffer på den måde. Så da jeg blev spurgt om at være ambassadør, så blev jeg blev simpelthen så glad. Altså tænk, at jeg kunne være med, at de følte, at jeg kunne være med til at gøre en forskel. Og når man så ser mange af de her børn, som er på hjemmene, hvis man møder dem lige i starten, når de kommer, kan man nærmest se nogle gange, lyset er slukket, og har de været der ganske kort tid, jamen altså, så begynder der bare at brænde lys igen. Og det er så fantastisk at se den udvikling, som børnene gennemgår. Det kan være en meget, meget forskellig tur, de har igennem forløbet. Det er selvfølgelig forskellige problemer, men alle kommer bare ud på den anden side, og det er så fedt at se. Det, som så er kommet til, det er jo faktisk, at man ikke bare siger farvel og tak efter 10 uger. Nu er der også efterfølgende opfølgning på børnene, og ikke bare kun på børnene, men også forældrene, fordi de hjælper ikke bare, at det er børnene, der får en god oplevelse. Det er altid baggrunden og baglandet, der skal være med til at støtte op, som skal have de rigtige redskaber at arbejde med. Så det er fantastisk at se, at der kommer så mange børn og får den mulighed. Men der er endnu flere børn, der har behov for det, og derfor er det jo også vigtigt, at der bliver samlet endnu flere penge ind. Det er jo desværre ikke statsstøttet, så alle pengene skal ind ved hjælp af julemærker for eksempel. Og vi kan da lige lave en håndsomrækning, hvor mange der sender julekort. Ja, det var ikke mange, men ved hvad, så tænker jeg, at I har alle sammen en e-mailadresse, er det ikke rigtigt? Og der kan man jo faktisk få julemærket som autosignatur, så man kan sætte det ind på der. Og jeg tror, det koster 100 eller 125, tror jeg, det koster, for et helt år. Og så hver anden dag kommer der et nyt julemærke på mailen, og resten af året, så er det faktisk bare sådan en lille tegning, hvor der står, at jeg støtter julemærkefonden. Så det er en måde, man også kan støtte på. Man kan selvfølgelig også blive julemærke vinder og indbetale fast beløb hver måned. Men altså, hver en krone tæller, så hvert beløb gør en kæmpe, kæmpe forskel. Og nu skal vi jo selvfølgelig ud og gå, og der kan man jo også få en lille fin medalje. Hvis man har tænkt, at jeg tager bare den til 40 kroner, så kan man altså sagtens lige opgradere den til 80 kroner og få sådan en lille fin medalje. Og den kan ikke bare bruges i dag. Altså, den kan man jo simpelthen hænge på juletræet også, ikke? Der er det jo en rigtig fin lille ting at have med der. Altså, vi har ikke aftalt den her pæsinger, men kan jo ikke bukke sådan koldt ud og gå en tur. Man er da nødt til lige at varme lidt op. Ja, det havde jeg ikke regnet med, hva'? Nej. Og nu bliver det hele filmet her, så nu er I nødt til at gøre det. Så jeg tænker lige, vi skal lige have gang i fødderne lidt. Yes. Og så får vi lidt sjovere, så får vi så twister lidt. Yes. Rigtig godt. Det er før. Jeg tager 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yes. Så tager man lige fat i venstre hånd. Jeg ved godt, det er lige højre, men I er lige spejlbilledet lige nu. Så siger vi 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ja, så twister vi igen.
3, 4, 5, 6, så twister vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, så skal vi rundt, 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 rundt. Ja, ja, det gør vi en gang til, så vi kan, jeg kan mærke, at jeg har varme. Vi starter lige med at bruge hænderne, så vi siger. Og så twister vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, og 2. 1, 2, 1, 2. Twist igen. 10, 2, 3, 4, 5, 6. Svømmer vi. 1, 2, 3. Svøm. Et twister. 3, 4, 5, 6. Og rundt. Hey. Ja. Så der kun at sige rigtig, rigtig god tur og rigtig, rigtig glædelig jul.